Det er jo sjove er jo, at når der, vi starter det her innovation, så kommer der tit nogen sådan løbende, der har fået nogle små forretningsidéer. Og lige nu har jeg også en elev, som egentlig vil gå i gang med at producere nogle toppe, som hun har set, at mange af hendes veninder har spurgt, hvor har du købt den henne? Og det er på en eller anden rejse til syden, at hun ligesom har købt den her, og der har hun tænkt sig så nu at få nogle af de her ting hjem. Så det med, at der er ligesom det her legerum, og hun kan få noget sparring i forhold til, hvad kræver det egentlig, men også, at de kan komme ud og rampe med det samme. Der sker jo ikke noget med at have investeret måske 5.000 kroner i nogle toppe, og så er det gået dårligt, men så har hun faktisk fået den erfaring med sig. Så det der med, at det er sådan et meget erfaringsbaseret fag, og ligesom kompetencen, vi træner rigtig meget innovation, er fortagsomhed. Så det at kunne handle er noget, vi lægger rigtig meget vægt på. Og man må gerne fejle, og det er jo det rigtig fede ved, at det er et gymnasiefag. Det er jo, at medmindre de har sat far og mors opsparing på spil, så er der jo rigtig meget råd til at fejle her, og der er faktisk nogle lærere lige ved din side, som ved rigtig meget om de her forskellige processer. Og der er jo, på et handelsskole er der jo en fagkombination, der betyder, der er en jurist, der er en, der underviser erhvervsøkonomi, erhvervsjura, der er nogle økonomilærere, der er nogle marketingsmennesker. Så der er jo faktisk nogen, der ved rigtig, rigtig meget om alt i en virksomhed, som hellere gerne vil hjælpe eleverne med den proces, de går igennem.